I dag er den 24. august 2013. Vi har med al-usul al-thalatha at gøre. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil'alamin. نبينا محمد عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. يقول الحق تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن خير الكلام كلام الله العلام، وخير الحديث حديث رسوله الكريم صلوات ربه وسلامه عليه، يقول عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم منها بمنه وفضله وهو على كل شيء قدير. إن يبقنا وتفات إذنها سامهن درس. Så skal jeg lige påminde, hvad er det, der sker rundt omkring i verden. Og den der tavshed, der sker, og specifikt i Syria, hvor vores brødre og søstre og vores børn, det bliver bombarderet med gas. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte. Må Allah subhanahu wa ta'ala retlede dem. Det, der sker med dem, er på grund af vores tavshed. Fordi vi er så tavse, at vi orker ikke gøre noget for den. Og det er derfor, at det er sådan der, at vi er nødt til at støtte den. Og det mindste man kan gøre, det er at støtte den med vores dua. Desværre muslimerne nu om dag tør ikke engang hjælpe en muslim. Ingang i ord. Ingang at sejre dem. Ingang at fortælle sandheden, som den er. Og det der er et problem, som vi har dag og nat. Desværre muslimerne om dag orker ikke hjælpe hinanden eller være der for hinanden. Det er totalt tarveligt at se, at masser af børn bliver slagtet. Det er tarveligt at se, masser af vores brødre og søstre ligger på jorden sådan der uden grund. Det eneste grund, som de blev, eller som de har udført, det er at de er muslimer. Hvis de har været kristne eller hvis de har været jøder, så har de gjort det sådan der, at de har været med til at beskytte dem. Men fordi de er muslimer, så er der ingen, der gider eller orker at gøre noget for dem, andet end muslimerne. Og bi'idhnillah, wa insha'Allah, og med Allahs hjælp, Allah skal nok give dem sejr. Men spørgsmålet er, at vi skal yde den hjælp, de formidlede til dem, insha'Allah ta'ala. Det er bare introduktion. Sidste gang vi når frem til al-isti'adha, al-isti'adha. Hvad betyder isti'adha? Det betyder at søge beskyttelse. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Falaq, vers nummer 1: قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقَ. Se, jeg søger beskyttelse af Allah subhanahu wa ta'ala. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ. Se, jeg søger beskyttelse af Guden af hele menneskeligheden. Surat al-Nas, vers nummer 1. Hvad er det, vi snakker om, når vi snakker om beskyttelse? Der er forskellige kategorier af beskyttelse, når vi siger al-isti'adha, al-isti'adha. Nummer 1. Al-isti'adha, at når man søger beskyttelse af Allah subhanahu wa ta'ala, hvor man er færdig til ham subhanahu wa ta'ala, og man sætter sin tillid til ham helt procent, uden at sætte tvivl på Allah subhanahu wa ta'ala, den almægtige. Og nummer 2, at søge om beskyttelse af Allah med hans navne, eller med hans egenskaber,
Ligesom Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger al-hadith, som er i Musnad Imam Ahmad, a'udhu bi kalimatillahi at-tammat min sharri ma khalaq. A'udhu, jeg søger tilflugt. A'udhu, jeg søger tilflugt, jeg søger beskyttelse. A'udhu bi kalimat, bi kalimat. Bi kalimat, det betyder flertal af ord. Flertal af ord bi kalimatillah, Allahs ord, at-tammat, som er fuldgørende. Min sharr, min sharr, med den form for sharr. Hvad er sharr? Det betyder dårlig hændelse. Når der kommer dårlig hændelse, så hedder det sharr. Og det er derfor, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han søgte tilflugt til Allah og beskyttelse, hvor han sagde, bi kalimat, ord. Og kalimat, dit egenskab, sifa. Min sharri ma khalaqa, beskyttelse af de, som Allah har skabt. Og skabelse er mennesker, engler og jinn. Og jinn. Og Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han siger også i hadith sahih i Musnad Imam Ahmad, a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. A'udhu, jeg beder dig om beskyttelse. Bi'azamatik, med din styrke, med din magthævning. An ughtal, an ughtal, så jeg bliver slået ihjel, ightial. Det betyder, at der kommer en bagfra og dolker en. An ughtal, min tahti, nedfra. Og det er det samme, der sker for muslimerne i dag. Det bliver slagtet alle sammen nedfra. Selvom du kan se, at muslimerne nu om dagen viser, kig på Syria, kig på Mısır, kig i Egypten. Hvordan ser situationen i Egypten? Situationen i Egypten ser således ud, at muslimerne, lige meget om vi er enige med Ikhwan eller ikke enige med Ikhwan, det er ikke et spørgsmål, der er sådan der. Selve krigen i Mısır er imod islam. Imod islam. Bekæmpelse af muslimerne. Og det der, det har vi set gang på gang. Vi har set det i Algeriet. Vi har set det i Tyrkiet. Vi har set det i Jordan. Og vi har set det i Syria. Og vi har set det nu i Egypten. Og det er derfor, at Muhammad s.a.v. han spørger altid Allah, han spørger altid Allah, a'udhu bi'azamatik, jeg søger tilflugt med din magthævning, an ughtal, så jeg bliver slået ihjel, min tahti, nedfra. Du har nogle ikoner foran dig, som er mennesker, som viser islam, men i realiteten, de er værre end kuffar, må Allah beskytte os. Muhammad sallallahu alaihi wasallam han siger hadith sahih, a'udhu bi'izzati Allah wa qudratih min sharri ma ajid wa uhadir. A'udhu, a'udhu. Jeg søger beskyttelse, jeg søger tilflugt. Bi'izzati Allah, med Allahs styrke, wa qudratih, hans magthævning, min sharr, med de værste der kan forekomme, ma ajid, det jeg kan finde, wa uhadir. وأحاذر som jeg ønsker at blive fjernet fra mig. Disse er hadith, som jeg nævner her. Det er meget godt, hvis man er blevet ramt af jinn, at man læser det på vedkommende, eller man læser det på sig selv, eller man læser det på sine børn. A'udhu bi kalimatillahi at-tamma, a'udhu bi 'azamatika min an ughtal, a'udhu bi 'izzatillahi wa qudratih. Det er meget godt at bruge det imod jinn. Muhammad sallallahu alaihi wasallam han sagde, a'udhu bi ridaka min sakhatik. Jeg søger tilflugt fra din accept. Jeg søger tilflugt fra din accept til din fred. Det betyder, at jeg fravælger din fred og vil tage imod din accept. Hermed siger man, at Allah har fred og Allah har accept. Ligesom når Allah subhanahu wa ta'ala i Al-Quran al-Karim, han siger om sahaba, radiyallahu anhum wa radu'an. Radiyallahu anhum. Allah har accepteret den. Og det har accepteret Allah. Allah har accepteret den.
Og de har accepteret Allah subhanahu wa ta'ala. Og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da Allah har nedsendt surat al-An'am, vers nummer 65, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, قُلْ هُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِّنْ فَوْقِكُمْ قُلْ سِي هُوَ الْقَادِرُ الْقَادِرُ سِي أَتِي هَمْ سَمْهَا مَكْتِلْ عَلَىٰ أَنْ يَبْعَثَ أَتِي هَمْ دَهَا مَكْتِلْ أَتْهَنْ سِنَ يَبْعَثَ يَبْعَثَ سِنَ عَلَيْكُمْ فُيَا عَذَابًا مِّنْ فَوْقِكُمْ اتستغف سَمْكَمَا opfra. Det vil sige, da Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt den ayah, så sagde Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a'udhu bi wajhik, a'udhu bi wajhik. Jeg søger tilflugt, jeg søger beskyttelse fra dit ansigt, bi wajhik. Anerkender ahlus sunnah wal jama'ah, at Allah har et ansigt, og man kan bruge disse om de egenskaber eller sifadhatiyya, man må gerne benytte sig i form af du'a. Der er ikke noget galt i det. Hermed, som vi repeterer ligesom hurtigt, nummer 1, at man søger beskyttelse hos Allah subhanahu wa ta'ala, som er i rummelighed. Nummer 2, at søge beskyttelse af Allah subhanahu wa ta'ala med hans egenskaber. Nummer 3, at søge beskyttelse fra de døde eller fra de levende. Vi har de døde, og vi har de levende. Hvem er de døde? De døde er døde. Når et menneske eller en jinn er død, så er vedkommende død. Man må ikke bede vedkommende om beskyttelse eller hjælp eller noget, som de kan yde, fordi deres liv er afsluttet. Og det er derfor, at der er mange mennesker, de spørger de døde om hvad? Om beskyttelse. Ja'ni, nogle af dem, de siger, Ya Abdul Qadir al-Jilani aghithni, Ya Abdul Qadir al-Jilani ista'idni, O Abdul Qadir, beskyt mig. Der er ingen, der kan beskytte anden Allah subhanahu wa ta'ala. Ej heller nogle profeter. Fordi profeter har ikke engang lov til at udføre noget lignende overhovedet. Og det er derfor, de døde, de er fattige til Allah subhanahu wa ta'ala. Og deres styrke er fattigt. Og det er derfor, hvis de skal udføre noget, så skal deres udførelse være, hvis de er levende. Og de kan ikke engang være beskyttende, som Allah subhanahu wa ta'ala kan. Allah siger i surat al-jinn, vers nummer 6, وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. Der havde været nogle mænd, mennesker, som søgte beskyttelse af mænd, som søgte beskyttelse af jinn, så har de gjort dem til at være endnu mere trætte. Hermed kan man sige, den største form for beskyttelse, som du kan opnå, er via Allah subhanahu wa ta'ala, og ingen andre end Allah subhanahu wa ta'ala. Punkt nummer 4. Al-isti'adha bima yumkin al-audhu bihi. Det betyder, når man søger en form for beskyttelse, så søger du beskyttelse af et menneske. Og der er ikke noget galt, at man søger beskyttelse hos et menneske, hvis menneskene kan gøre det, og personen er i live. Eksempel hvad? Hvis der vil en, der vil angribe dig, og så siger du til en person, jeg søger beskyttelse fra dig, og det kan han magte, han kan godt beskytte ham. Ligesom Abu Talib har beskyttet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så kan man gøre det. Og det er derfor Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, man tasharrafa laha
تستشرفه ومن وجد ملجأ أو معاذا فليعذب به. من تشرف لها til dem som vil ønske at have det ligesom de skal være, تستشرفه, så vil vedkommende blive ophøjet. ومن وجد ملجأ, til dem som har fundet et eller andet sted han kan være, أو معاذا فليعذب به. Og hvis du finder en person, der kan hjælpe dig, og han kan magte, så skal man gøre det. Og det er derfor, Muhammad s.a.w. han fortæller, hvis mennesker kan hjælpe en med noget, så skal vedkommende hjælpe ham. Ikke noget tvivl i det. Ny punkt. Al-istighatha. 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 Det betyder at kalde. Allah siger i surat al-Anfal, vers nummer 9. إِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ. إِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ. Når I kalder på Allah i nød. Når I kalder Allah subhanahu wa ta'ala i nød, så vil Allah subhanahu wa ta'ala hvad? فَاسْتَجَابَ لَكُمْ. Så han svarer tilbage på jer. إِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ. At kalde Allah i nød. فَاسْتَجَابَ لَكُمْ. Så han svarer jer tilbage. Og som regel, når man kalder Allah subhanahu wa ta'ala i nød, så er det fordi, der sker det, man kalder ødelæggelse. Og det er derfor, at det er vigtigt for os alle at forstå. Vi er i øjeblikket i en ny situation, hvor dua skal være hele tiden. Når vi laver salat, så skal man lave qunut. Qunut. Qunut betyder, at i din sidste rak'a, i de obligatoriske og ikke obligatoriske, når man kommer op fra ruku' i din sidste rak'a, så skal man lave dua. Lav dua til brødrene, lav dua til mujahideen, lav dua til shuyukh, dem som arbejder for islam, lav dua for at beskytte muslimerne mod de, som de er sat i. Og muslimerne er blevet sat på noget af de største prøvelser i øjeblikket, som kun Allah ved, hvad er det, de fører til. Må Allah beskytte os. Istighatha er delt op i sektioner eller kategorier. Al-istighatha billahi azza wa jal, at kalde Allah i nød subhanahu wa ta'ala, det er noget af det bedste. Ligesom de tidligere nævnte ayah i surat al-Anfal, vers nummer 9. إِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ. Når I spørger Allah subhanahu wa ta'ala i en hård nød, فَاسْتَجَابَ لَكُمْ. Så har han svaret tilbage. أَنِّي مُمِدُّكُمْ. Jeg vil give jer بِأَلْفٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ. Først Muhammad har spurgt, muslimerne har spurgt, Allah sendte hvor mange tusind malaika lige efter hinanden til hvad? At bekrige sammen med sahaba i ma'rakatu Badr. Mushrikin, de har været 1000, og sahaba, de har været omkring 310. Muslimerne, de har været 1000. Muslimerne har været 310, og kuffar har været 1000. Da Muhammad kiggede, så laver han dua til Allah subhanahu wa ta'ala. Og så sagde han, Allahumma anjiz wa'adak, Allahumma anjiz lima wa'adtani, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba min ahlik, min ahli al-islam, la tu'bad fil ard, la tu'bad fil ard. Allahu akbar. Allahumma anjiz li ma wa'adtani. O Allah, giv mig hvad du har lovet mig. Allahumma, o Allah, in tuhlika hadhihi al-isaba, hvis det her gruppe, det bliver ødelagt, hvad så? Er muslimerne la tu'bad fil ard, så er der ingen. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Så er der ingen, som tilbeder dig på den her jord. Så er der ingen,
der tilbyder dig på den her jord. Og så kom Abu Bakr og sagde til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala vil ikke lade dig være alene. Allah subhanahu wa ta'ala vil ikke lade dig være alene. Allahu akbar. Allahu akbar. Nummer to. At kalde i nød de døde. Må Allah beskytte os fra det. Fordi der er mange mennesker, der kalder de døde i form af kaldelse, ligesom de kalder Allah i nød. Ligesom shia. Hvad er det, de siger? Ja, Fatima til Zahra. Og Fatima, hjælp os. Hvordan skal Fatima hjælpe dig? Fatima har selv brug for hjælp. Så hvordan skulle Fatima hjælpe dig? Hvordan skulle Fatima, radiyallahu anha wa ardaha, yde en form for hjælp til dig, når hun har brug selv for hjælp? Hvordan har Fatima brug for hjælp? Fordi hun er ikke en profet. Hun er ikke noget. Hun er bare Muhammeds datter, sallallahu alaihi wasallam. Hun kommer til at stå til regnskab, ligesom alle mennesker kommer til at stå til regnskab. Der er nogen, der kalder al-Hassan og al-Hussein. Og der er nogen, der kalder dem, som de kalder al-Awliya. Sofisterne kalder al-Awliya. Abdel Qadir al-Jilani. Al-Sanusi. Alle disse store. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Naml. Vers nummer 62. Surat al-Naml. Vers nummer 62. أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءُ. Hvem er det, som svarer tilbage på en, som er i nød? وَيَكْشِفُ السُّوءُ. Og fjerner de dårlige ting, som han er blevet ramt af. وَيَجْعَلَكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ. Han gør jer til at være efterfølger på jorden. Og så siger Allah her, hold jeres ører meget stive. أَإِلَاهُمْ مَعَ اللَّهِ. Er der nogen andre guder sammen med Allah? قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ. Det er noget lidt, som I kan huske. Allah subhanahu wa ta'ala påpeger til os, at vi skal passe på med at sætte partner ved siden af ham. Og når vi sætter partner ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala, så kommer vi til at være blandt dem, som er fortabte. Og når vi kommer til at være blandt dem, som fortabte, så falder vi i shirk. إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ مِنْ لِمَنْ يَشَاءُ. إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ. Allah subhanahu wa ta'ala tilgiver alt på nær shirk. Og når folk falder i shirk, så er de på den. Og desværre er det blevet sådan der, at mennesker nu om dagen er begyndt at dyrke shirk mere og mere, og tror, at de kan overvinde med det her. Må Allah beskytte os. Kategori nummer 3. Al-istighatha bil-ahya. At kalde eller søge om hjælp hos de levende. Hvordan kan man søge om hjælp hos de levende? Man må gerne søge hjælp hos de levende, hvis personen kan gøre det. Ligesom Musa alaihi salatu wassalam. Surat al-Qasas, vers nummer 15. فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِنْ شِيْعَتِهِ. Ham, som er fra samme land, samme gruppe, samme stamme, fra Musa alaihi salatu wassalam, Allah siger i Quran, فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِنْ شِيْعَتِهِ. Ham, som er ligesom Musa, han har spurgt Musa om hjælp i nød. عَلَى الَّذِي مِنْ عَدُوِهِ. At han skulle hjælpe ham med at forsvare ham mod ham, som er hans fjende. Og så kommer svaret her. فَوَكَزَهُ مُوسَى فَقَضَى عَلَيْهِ. Musa alaihi salatu wassalam, han tog sin hånd, og han slog på ham der, manden der prøver at skade ham den anden, som kom der og spurgte Musa om hjælp, så har Musa slagtet ham, slog ham ihjel. فَاسْتَغَاثَهُ. Det er tilladt
at spørge mennesker om hjælp, som de kan yde. Som de kan yde. Og hvis de kan ikke yde den hjælp, og den ligger noget, som kun Allah kan yde, så er det ikke tilladt. Det betyder, at modstokforholdet i det er, at hvis noget menneske kan yde, så må det godt. Hvis noget menneske ikke kan yde, så ligger det op til Allah, og så må man ikke spørge andet end Allah subhanahu wa ta'ala. Kategori nummer 4. At spørge en person om noget, som han ikke kan gøre. Yani, at du spørger en person, som sidder i rullestol, og siger til ham, prøv at rejse dig op og hjælp mig. En person, der sidder i rullestol, han kan ikke engang hjælpe sig selv. Han kan ikke engang hjælpe sig selv. Så kan personen ikke hjælpe dig overhovedet. Tværtimod. Tværtimod. Han har brug for hjælp. Det er derfor, siger ulama, istighathatul ghariq bil ghariq mustahila. At en person, som er druknet, han er druknet ned i vand. Yani, hvis vi har en person, han er ned i vandet, og han er ved at drukne, så kan den person, som er ved at drukne, ikke spørge ham, der ved siden af ham, som er også ved at drukne, og sige til ham, kan du ikke hjælpe mig? Ligesom to, der ikke kan finde ud af at svømme, og begge to er i vandet, så spørger den anden, kan du ikke hjælpe mig? Der er ingen, der kan hjælpe hinanden. Fordi begge to er i samme båd. Og det samme gælder her. Når man spørger om hjælp i yderst tilfælde, så skal man spørge en person, der kan yde hjælpen i hans magt, i hans styrke og ikke mere. Men når personen ikke kan yde den form for hjælp, og man ved, at han ikke kan, yani ligesom rizq. Hvem er det, der giver rizq? Det er Allah subhanahu wa ta'ala. Kan jeg gå hen til en bror, Hassan, og sige til ham, Hassan, har du et arbejde til mig? Naam, det kan jeg godt. Men Hassan, han kan hjælpe mig med at få et arbejde, eller finde et arbejde. Men han kan ikke sørge for, at min rizq bliver dækket. Det gør Allah subhanahu wa ta'ala. Hermed er vi færdige med istighatha. Og så er vi nået frem til al-dhabh. Al-dhabh. Wa dalilu al-dhabhi, qawluhu ta'ala. Beviset for slagtning. Al-dhabh betyder slagtning. Allah siger i surat al-an'am, vers nummer 162 til 163. قل سي إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له قل سي إن صلاتي بالبن ونسكي ويؤفت الحج ومحياي متلي ومماتي من تل لله رب العالمين تنتلعي الله som er min skaber. La sharika lah. La sharika lah. Han har ingen partner. Desværre er det blevet sådan der, at folk de slagter til andre end Allah subhanahu wa ta'ala. Hvordan? De prøver at gå hen til en gravplads. Det foregår meget i muslimske steder. Yani, de går hen til, som de kalder wali, så hæver det en ged, en lam, en ko, en kvæg, en kamel, og så offrer de den her dyr til gravstedet, eller til personen, som er beboet i det her gravplads. Og så siger de, vi slagter for hans fordel. Vi slagter for hans fordel. Vi slagter, så han kan acceptere os. Vi slagter, så han kan tilgive os. Vi slagter, så vi kan søge hjælp og tilflugt hos Allah, hos ham. Og det der, det er shirk. Må Allah beskytte os. Dette er shirk. Og der er ikke noget tvivl om, at det her er shirk akbar. Det der er stor shirk. Og hermed
Når vi siger, hvad er dhabh, hvad betyder det at slagte? Det betyder, at izhaqur ruh, at du fjerner et sjæl, at du fjerner et sjæl af noget, som Allah har gjort halal. Noget, som Allah har gjort halal. Eksempelvis lam. Eksempelvis kvæg. Eksempelvis kameler. Eksempelvis kyllinger. Alt det her. Fire kræg generelt. Alt det her til, det blev kaldt adhabh, slagtning. Og adhabh, det kan være ren tilbydelse, som man gør til hajj, hvor man skal lave udhia, som man gør også, hvis man ikke til hajj, hvor man slagter et lam, eller man slagter noget lignende, noget større, eller en ged, eller noget lignende. Hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, قُلْ إِنَّ صَلَاتِ وَنُسُكِي وَنُسُكِي. Her, der skal din nusuk, din handlinger, som du foretager, blandt dem slagning, det skal være til Allah. Og det er derfor, Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger al-hadith sahih, som er en muslim, لَعَنَ اللَّهُ مَنْ ذَبَحَ لِغَيْرِ اللَّهِ. Forbandelse er over den person, som slagter til andre end Allah, subhanahu wa ta'ala. Og den form for slagning, som hadisen taler om, er den form for ophøjning. Når du ophøjer noget, så er det på grund af, at du vil ophøje et eller andet, så slagter du. Ikke fordi du skal spise det. Vi kommer til at nævne det. Hermed kan man sige, nummer et med hensyn til slagtning, når man gør det i form af tilbydelse, så skal slagtning være ren til Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvis man slagter til nogen andre end Allah, så er man kafir murtad. Nummer to. At slagte i form af respekt til gæsterne. Og der er ikke noget galt i at slagte til respekt til gæsterne. Fordi det her måde, man slagter på, er ikke fordi man vil ophøje, men for at være gæstfri. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger hadith sahih Bukhari, man kan yu'min billahi wal yawm al-akhir fal yukrim dayfa. Dem som tror på Allah og dommedagen, så skal han være gavmild over for sin egne gæster. Og Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde til Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, som er hadith i Bukhari, da han skulle giftes, awlim walau bishat, awlim walau bishat. At slagte, selvom du slagter, er kun en lille lam. Shahat er en lille lam. Og punkt nummer tre under slagtning. At man gør det kun i form af nydelse. At man gør det i form af nydelse. Yani, du vil gerne spise, du vil gerne nyde og slagte, så du kan sælge kødet, ligesom en slagter. Der er ikke noget galt i. Eller at du henter dyr og slagter den og laver den i form af mad. Der er ikke noget galt i, at man slagter for den her hensigt. Men en af de vigtigste, det er, når man slagter i form af tilbydelse, så skal slagtning være til Allah. At slagte i form af gæstefrihed, der er ikke noget galt i det. At slagte i form af handel, der er heller ikke noget galt i det overhovedet. Vi er nået frem til et punkt, der hedder an-nadr. An-nadr. Nadr, det betyder at love. Du siger til Allah subhanahu wa ta'ala, og Allah, hvis jeg, og Allah, hvis jeg en dag, hvis jeg en dag vinder, eller hvis jeg en dag ligesom afslutter et eller andet studie, så skal jeg bede 100 rak'ah. Det man kalder nadr, at love. Du lover Allah noget, så holder du fast i det. Og jeg vil sige, at lave nadr er makruh hos ulama. Og Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger, at nadr la yakhruju illa min al-bakhil. Selve nadr, den kommer kun ud af en, som er nær. Hvorfor? Fordi han har lagt det sådan der. Og Allah, hvis du giver mig, hvad jeg vil, hvis du giver mig, hvad jeg vil, så skal jeg nok udføre sådan og sådan. Og Allah, hvis du giver mig, hvad jeg vil, så skal jeg nok være ligesom du siger. Og det er derfor, Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger, at selve nadr kommer ud af en, som er næring.
Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-insan, vers nummer 7, yufuna bin nadri, yufuna bin nadri, når de har lovet Allah at udføre et handel, så holder de fast i det. وَيَخَافُونَ يَوْمًا Og de frygter en dag. كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا De frygter en dag, hvor den dag kommer til at være i form af straf, må Allah beskytte os. Og hermed kan man sige, at selve nadr i form af ibadah, det skal man udføre. Og hvad betyder det? I form af tilbedelse. Når du lover Allah noget i form af tilbedelse, så skal du holde fast i det. Men man skal passe på med at love Allah at udføre et handel, som er ikke islamisk. Ja'ni. Der er en, han siger, åh Allah, jeg lover dig, jeg kommer ikke ind i masjid mere. Åh Allah, jeg lover dig, jeg taler aldrig med mine forældre mere. Åh Allah, jeg lover dig, jeg snakker ikke med mine brødre mere. Der er nogen, som danner sig en form for lovning, som er faktisk i modsætning af sunnah. Og det der er uacceptabel. Det der er uacceptabel. Og det er derfor, når man lover noget, så skal de have noget relation til islam. Og den relation, som den skal have til islam, er, at den skal ikke modsige vores faste forhold. Den skal ikke modsige vores faste forhold. Og hvad er vores faste forhold? Vores faste forhold er, at vi opbevarer den islamiske lov. At vi opbevarer den islamiske lov. Hvordan opbevarer man den islamiske lov? At du adlyder, hvad Allah har sagt, og du adlyder, hvad Muhammad s.a.w. har sagt. Og det er derfor, at love Allah at udføre en god gerning, det må du godt, men husk, den er makruh. Den er makruh, men du må ikke love Allah, at du skal udføre et dårligt handel. Yani, jeg lover Allah, jeg vil slå ham der ihjel. At slå ihjel er haram. Og du, der er nogle ulema siger, at når man slår et menneske ihjel, du kommer i jahannam. Khalid al-mukhalad al-fiyya. Så hvordan skal du love Allah, du udfører et handel, som er forhadet af Allah, den almægtige, subhanahu wa ta'ala. Og det er derfor ham, som er nej, det er ham, der vil stå og sætte et betingelse. Ja'ni, der er nogle folk, de siger, åh Allah, hvis du giver mig en god mand, så skal jeg nok lave qiyam al-layl. Men hvis du ikke giver mig en god mand, så laver jeg qiyam al-layl. Og Allah, hvis du giver mig en god kone, så skal jeg faste mandag og tirsdag. Men når du ikke giver mig en god kone, så hvorfor skal jeg faste mandag og tirsdag? Hermed kan man se, at befolkningen begynder at sætte rammer og betingelser over for Allah. Og det er derfor, siger ulama, at den her form, den er forhadet. Den her form er forhadet. Hvis du vil gerne komme tæt ved Allah, så kom tæt på Allah uden at sætte en betingelse. Hvordan? Lav qiyam al-layl uden at sige noget. Lav en ibadah uden at du spørger Allah om det. Allah har vist dig vej. Og det eneste du har behov for, det er at udføre ligesom Allah har bedt dig om. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han har udført sine handlinger, uden at han skal stå og begynde at stå til regnskab. Hvordan? Når han har udført et handel, han har gjort til at sin egen frivillig. Og Muhammad er tilgivet. Muhammad s.a.v. hans sønner er tilgivet. Men vi andre, vi har behov for Allah. Vi har behov for Allah. Og det er derfor, vi skal udføre handlinger, så skal vi gøre det korrekt. Og det er vigtigt. طيب, vi er nået frem til, hvor forfatteren, alayhi rahmatullah, han siger, الأصل الثاني الأصل الثاني هو الأمن نمبر 2 معرفة دين الإسلام at man skal kunne den islamiske din hvordan بالأدلة med beviser وهو الاستسلام at man underkaster så skal vi lige stoppe der
din al-islam. Hvad er din al-islam? Hvad er al-islam? Først så skal vi finde ud af, hvad er al-islam? Desværre, der er mange, der har ligesom lavet en fortolkning af islam, ligesom de vil og ønsker. Og det er derfor, nogle af mennesker, de danner deres egen fortolkning, som de selv har fundet på. Hvorfor? Fordi de prøver at narre kuffar, siger de, stedet for at de skal forsvare islam. Stedet for at de skal narre kuffar og bruge nogle andre ord end det, som der er behov for at forklare, så skal de finde på noget andre ord, som kuffar kan lide. Og plus, for de kan gøre det på den her måde, så prøver de ligesom at finde nogle ord, ligesom al-islam betyder fred. Ligesom salam, fred, at have fred. Og hvis du kigger, hvad betyder al-islam, så man kan vel sige lugha i sprog, så kan du gøre det ligesom du vil. Men det betyder al-istislam, at underkaste sig. Når du skal finde det ind i overbøger, så skal du kigge under ordet, der hedder salam. Sin, lam, mim. Under overbøger, så skal du finde det under salam. Fordi den er fi'l ruba'i. Det er et verbium, som stammer af fire bogstaver. Aslam. Og når du kigger på det, så kigger vi på det shara'an. Hvad er definitionen på islam med hensyn til sharia? Og islam med hensyn til sharia, der hedder det al-istislam. At underkaste sig Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er derfor mange muslimer, de laver deres egen fortolkning. Vi kan godt se, at islam betyder salam. As-salam, fred. Men hvilken form for salam er det taler om? Er det ligesom salam, man laver med jahud? Er det den salam, man laver med jahud? Er det den salam, man laver med kuffar? Som mange mennesker nu om dag begynder at sige, at vi skal danne fred og kærlighed mod dem, som slagter muslimerne rundt omkring. Så siger vi, de skulle jer, der er hygler, som har solgt islam for lang tid siden. Dinul islam, religionen af islam, det betyder al-istislam lillahi bit-tawhid. At underkaste sig Allah subhanahu wa ta'ala bit-tawhid. Hvad betyder tawhid? Betyder, at der er ingen, der bliver tilbedt andet end Allah. At tawhid. Wal-inqiyad. At man har sat sig selv på en retningsspor, som ikke kan ændres. Og det er Allahs sirat. Wal-inqiyad lahu bit-ta'a. At man følger den her spor med adlydelse, og det man kalder fuld adlydelse. Desværre mange mennesker, de følger det her spor med deres egen adlydelse, stedet for Allahs adlydelse. وَالْبَرَاءَةُ مِنَ الشِّرْكِ وَأَهْلِ. At man tager afstand fra hvem? Fra shirk. Dem som sætter partner ved siden af Allah og deres folk. Læg mærke til det her. At underkaste Allah subhanahu wa ta'ala med fuldkommen tawhid, anerkendelse. At acceptere Allahs budskab og Muhammeds budskab med at udføre disse budskaber fuldt ud. Og at tage afstand fra hvem er shirk, alt hvad det er. At stille partner ved siden af Allah, det tager man afstand fra. Og folket af dem. Og dette indbærer tre forskellige ting, som jeg skal forklare. Nummer 1. Ay bi an yastaslim al-'abd li rabbih. At man opgiver sig selv til Allah subhanahu wa ta'ala. Istislaman shar'iyan.
opgivelse, som man gør det i henhold til sharia, hvor man tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala, man tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala, uden at sætte partner ved siden af ham eller sammen med ham. Og sådan har den islam kommet til os, som Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har refereret til os. Og desværre er det blevet sådan der, at der er mange mennesker, som sætter partner ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala. Surat Al-Imran, vers nummer 83. Allah subhanahu wa ta'ala siger, وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ وَلَهُ أَسْلَمَ Til ham har folk opgiver sig selv. مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Både dem, som er i himlen, og både dem, som er på jorden. طَوْعًا Om de kan lide det. وَكَرْهًا Med pres. وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ Og til ham vender disse folk tilbage. Nummer to, at udføre hans obligatoriske ting, og at holde sig væk fra det, som Allah og hans profet har bedt os om at gøre det. Det vil sige, det som er haram eller makruh. Nummer tre, al-bara'atu min ash-shirk, at man beder folk, eller at man som en person tager afstand fra mushrikeen og holder sig væk fra den, og har intet med dem at gøre overhovedet. Desværre, vi lever i en tid, hvor mennesker, de tager sig af mushrikeen mere end de tager sig af muslimin. Desværre. Forfatteren siger her, والانقياد له بالطاعة والانقياد له بالطاعة at man holder sig til hvad Allah beder en om al-inqiyad hvis du hører at Allah subhanahu wa ta'ala i Quran beder os om noget så skal du tage det i form af adlydelse og det derfor siger man al-inqiyad له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله at tage afstand fra shirk og tage afstand af mushrikeen, det vil sige folket. وهو ثلاث مراتب og den er opdelt i tre kategorier. الإسلام selv الإسلام والإيمان والإحسان. De fleste af jer kender i hadith Jibril عليه الصلاة والسلام som blev kaldt hadith Jibril الطويل. Hadith Jibril, da han kom til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han har fortalt ham om al-islam, og han har fortalt ham om al-iman, og han har fortalt ham om al-ihsan. Og hvis vi kigger på, at hver af disse har nogle søjler, og det er derfor i slutningen af forklaringen, når vi siger al-islam, at underkaste Allah, Al-Iman har din fuldkommende tro, Al-Ihsan at tilbede Allah, ligesom du kan se ham, og hvis du ikke kan se ham, så kan han se dig. Og hver af disse har nogle kategorier eller nogle søjler, som skal være opfyldt, for man kan opnå det. Og så spurgte nogle af sahaba Muhammad om det, så sagde han, Hada Jibril, det er Jibril. Han kom, fordi han vil gerne undervise jer. I hvad? I jeres din. Jibril, han kom for at undervise jer. I hvad? I jeres din. Og hermed kan man sige, for arkanul islam i khamsa. Selve søjlerne af islam er fem. Shahadatu an la ilaha illallah. At bevidne, at der er ingen Gud, som er sandfærdig andet end Allah. Og anna Muhammad al-Rasulullah. At Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han er den sidste profet. Wa iqamu s-salah, at man skal opretholde salah. Wa ita'u z-zakah, at man betaler zakah. Wa sawmu ramadan, at faste ramadan. Wa hajju baytillahi al-haram, at man kommer til hajj. Hvis vi tager nummer et, selve shahada. Jeg skal lige sige noget til jer med hensyn til shahada. Der er mange
der prøver at sige shahada og tror, at nu har de har sagt shahada, så det bliver friet. Nej. Selve shahada, at der ligger noget, der hedder nafi wa ithbat. Nafi wa ithbat. Nafi at benægte, wa ithbat at anerkende. At du som nummer et, når du skal anerkende Allah som din Gud, så skal du benægte alt andet. Så skal du benægte alt andet, om det er tilbedt eller ikke tilbedt. La ilaha. La ilaha. Det kommer i benægtende sætning. Illa Allah, bekræftende, at det er Allah subhanahu wa ta'ala. Og her, de skal være i de tre forskellige kategorier, som hedder ar-rububiyya, at skaberen af det hele er Allah, det er ham, der har skabt, det er ham, der sørger for det hele, det er ham, der kan få dig til at leve, det er ham, der kan få dig til at dø, det er ham, der sørger for, at din rizq er til sted, osv. Wal-uluhiyya, tilbydelse, yani, når du skal udføre en form for handling, så skal den der form for handling være til Allah. Yani, når du skal lave ibadah, tilbydelse, salat, siyam, kaldelse, istighatha, istijab, alle de her, de skal være rent til Allah. Og hvis du gør det til andre end ham, så er det shirk. Så desværre, der er mange, som er mushrikien, og de prøver at sige la ilaha illallah. Og så tror de, den der la ilaha illallah er nok, og det er det ikke. Det er det ikke. وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ. Jeg bevidner, at Muhammad s.a.v. han er profeten, den sidste profet af Allah. Og hvad bevidner du? Bevidner, at Muhammad er den sidste profet af Allah. Hvad indbærer det? Det indbærer, at du skal beskytte ham, og du skal forsvare ham, og du skal sørge for, at du adlyder de ting, som han har sagt. De ting, som han har bedt dig om. وَأَطِيعُ اللَّهِ وَأَطِيعُ الرَّسُولِ. Allah siger i Koran, وَأَطِيعُ اللَّهِ. I skal adlyde Allah. وَأَطِيعُ الرَّسُولِ. Og I skal adlyde hans profet. Det vil sige Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وَإِقَامِ الصَّلَاةِ. وَإِقَامِ الصَّلَاةِ. Den kommer i fi'l amr. Fi'l amr. Obligatorisk. At selve salat er obligatorisk. Man skal som en muslim udføre salat. Hvis man ikke udfører salat som en muslim, så, hvis man tror, at når man forlader salat, det har ikke noget, at det må man godt osv., så siger man, den person han er kafir. Der er ikke noget. Der er ikke så meget diskussion i det. Så er der nogen, der siger Abu Hanifa, og Ibn Hanifa, og Malik, og det ene, og ulama. Læg mærke til her. Vores profet er Muhammad, sagde selv. Ulema er på vores hoved med al respekt til dem. Men hvis der foregår en fejl hos en alim, hvor profeten har sagt, selve salat er det vigtigste efter tawhid, så er det så vigtigt, at man skal udføre det. Når man ikke udfører det, så er man vantro. Man har ikke noget med islam at gøre. Wa iqamu salat. Wa ita'u zakat. Man skal betale almisse. Har du en sum penge, som du har gemt, som har opnået en nisar, som har opnået et bestemt beløb, så skal du betale zakat. Wa sawm ramadan. At faste ramadan. Ramadan desværre hos folk er blevet ligesom hyggemåned. Der er ikke noget siyam, men de hygger om aften. Og folk tager det ikke så tungt. Men disse søjler er sammensat. At forlade en af dem med vilje og benægter at gøre det ene og det andet. Hos nogle ulama siger, at fornægte en af søjlerne, det er nok til, at man falder i kufr. Bare så I ved det. Og nogle ulama siger, at det vigtigste er salat. Nogle ulama siger, at salat og zakat er sammensat. Jeg går ind for, at selve søjlerne er fastgjort. Når man mister en af søjlerne og benægter den, eller ikke gider ret sig op efter det med vilje, så er man ikke muslim. وَحَجُّ بَيْتِ اللَّهِ الْحَرَامِ. At tage til hajj. Yani folk, de rejser, Allahu Akbar. Der er den ene, han betaler 100.000 til at rejse til Tyrkiet, 100.000 til at rejse til Marokko, 100.000 til at rejse til Libanon, 120.000 til at rejse til Pakistan, til Mozambique. Folk betaler masser af penge. Men når det gælder til hajj, så spørger du ham, hvorfor tager du ikke til hajj?
Wallah, akhi, jeg venter. Hvorfor venter du? Hvad er det, du venter på? Jamen, jeg venter lige til, jeg bliver lidt gammel. Når jeg bliver lidt gammel og slidt, og jeg kan se, at døden er nær, så begynder jeg at tænke på Hajj. Nej. Umar radiyallahu anhu wa arda'aha fortæller os, hvor han sagde, Man mata wa lam yahuj, fal yamut yahudiyan aw nasraniyan. Til ham som dør, uden at han har mulighed for at komme til Hajj, og han kommer ikke til Hajj, så lad ham dø som en kristen eller en yahudi. Allahu akbar. Som en kristen eller en yahudi. Der er mange, der siger, er islam nogen steder så firkantet sådan der? Islam er ikke firkantet. Islam har lagt nogle retningslinjer. Disse retningslinjer, de skal man følge. Og hvis man ikke følger disse retningslinjer, så taber man. Så taber man. Og når man taber, så taber man det hele desværre. På nogle aspekter, så taber man det hele. Allah siger i surat Al-Imran, surat Al-Imran, vers nummer 18. Shahid Allahu annahu la ilaha illahu. Allah har bevidne, at der er ingen Gud anden ham. Og det er også nok. Wal malaikatu. Og hvem kommer også til at bevidne? Malaika. Tayyib. Wa ulul ilm. Og dem som har viden. Qa'iman bil qist. Hvor selve handling er i henhold til hvad? I henhold til qist. Retfærdighed. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Ingen ilah, ingen Gud. Illa hu anen ham al-azizul hakim. Som har izza og som har hikma, visdom. Og hermed kan man se, at Allah subhanahu wa ta'ala, det er ham, der bevidner, at ingen burde tilbydes andet end ham, og det er ham og malaika, og dem, som har ilm, har fastgjort det, og har besluttet det. ومعناها صم شيخ الامام محمد عليه رحمه الله ومعناها لا معبود بحق الا الله انر ليس شيخ الامام تا عند المتلب صم احسن فارد ان الله لا اله نافيه لا اله بنكنستني جميع ما يعبد من دون الله الا الله ال ان صم بتلب ان الله مثبتا تابلو انك Al-ibadah lillahi wahda, at selve ibadah burde og skal tilbydes til, og skal og burde rettes til Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika la. Man må ikke stille partner ved ham. Kama annahu la sharika lahu fi mulke. Ligesom, der er ikke nogen, der kan stille sig til at være sammen med ham subhanahu wa ta'ala. Allah siger i surat al-hajj, ذلك بسورة الحج في أسنى مطوعة خس ذلك بأن الله هو الحق تأفى الله سبحانه وتعالى سمع سنفاده وأن ما يدعون من دونه هو الباطل ألفلك له استنفهم أعفو فزكر وأن الله هو العلي الكبير الله سبحانه وتعالى هن العلي تن أبهاي الكبير تن ستست هي ملك من سي at det er vigtigt for os at lære tawhid. Og inshallah næste uge, beden Allah næste lørdag, så skal jeg forklare noget med hensyn til Ibrahim, alayhi salatu wassalam, og Ibrahims da'wa, hvordan Ibrahim har taget bara'a, har bedt om at flygte og søge tilflugt til Allah og væk fra hans far og hans familie og hans stamme. Og de har noget med tawhid bi'idhn Allah ta'ala. Og inshallah bi'idhn Allah næste uge, med Allahs hjælp subhanahu wa ta'ala, så går vi i gang med at forklare det. Og nu skifter vi over til fiqh bi'idhn Allah ta'ala. Og så hvis I har nogle spørgsmål, så kan vi vente til allersidst bi'idhn Allah ta'ala.